Niels, Martin, vi skal have fat på en EUX-elev. Nu dur min computer ikke. Ikke vi lave. Det klarer vi nemt. Får skulle lige et ikke? Jo, bare giv den. Ej, der er alle mulige ravelser her. Jeg tror sgu det skal være det her. Nej, er det her overhovedet for noget? Nej, ikke. Uden med det. Jeg tror sgu, den skal have en mere. Ja, nu ved jeg alligevel ikke. Nej, jeg bliver sgu også lidt i tvivl nu. Jeg er ikke sikker på, at vi kan lave det her. Nej, jeg tror sgu heller ikke, vi kan. Eva. Så er det ind til live. Nu. Kom så. Hvor er det bare typisk? Martin, ham har vi kun udgifter af. Og Niels, han kan ikke finde ud af nogen verdens ting. Nu må du tage over live. Her har man verdens bedste uddannelse, og så er man omgivet af lusede amatører, hængerøver og socialdemokrater. Jeg har jo sagt, du skal gå til en EUX'er. Jeg tror sgu, den skal have en mere. Hvad så? Jeg kan ikke. Det er simpelthen bare så dumt. Jeg tror, den skal have et dask mere. Ja, jeg tror, den får ekstra her også. Ja. Nej, hun er også. Nu er det en kop, der røg igennem der. Den rammer.